I Ansager og omegn har vi noget særligt. Vi har et stærkt lokalt fællesskab, masser af viden og ressourcer lige omkring os. Området er fuld af gode idéer, kompetencer og hænder, der rigtig gerne vil hjælpe. Sammen om Ansager Skole er en ressourcebank, hvor du som forælder, borger eller forening kan bidrage med stort eller småt. Det kan være alt fra et kort elevinterview, hvor du kan dele lidt af din viden til hjælp i praktiske fag, eller ved en temadag eller et arrangement på skolen. Intet forpligter mere end kontakten, og vi glæder os til at høre, hvad du gemmer på og har lyst til at byde ind med af stort og småt. Hjælp os med en bedre skoledag på Ansager Skole. Så kære Ansager og omegn, vi håber, I vil hjælpe os. Ja, og kig endelig forbi skolens kontor, eller giv os et kald.